Okay, jeg må være forsigtig. Vi skulle nødigt ødelægge Teslas nydelige gave til os. Hvad er det for en afskyelighed? Kom bare, hånrosbunken. Du tør ikke. Artefakten! Red Teslas artefakt! Hvad venter I dog på? Kast den moderne skrotspand over bord! Du kan bare prøve. Lille opfindelser kan da ikke tale. De kan ikke gøre det her. Dampdroider, skaff disse ubudne gæster af vejen nu! Vi er rene skydeskiver herinde. Lad os gå ud og hjælpe, Ben. Har du øvet dig på dit baseball-sving? Historien er min hovedende asse nær! Hvem taler overhovedet sådan? Tak. Jeg behøver ikke en rumvæsenkrop for at klare. Au. Ja, de er metal.